Det var en søndag morgen den 4. november. Og så åbner vi for radioen, og det har vi vel altid gjort. Og så hører jeg det der, og jeg hører skud fra gaden også, og min mor vil ikke rigtig tro på, at der er et eller andet galt, eller det kan jeg så ikke helt huske. Jeg kan bare huske, at der sker der noget, som er meget besynderligt. Ja, og vi hørte nogle ganske nationalsang, og Imre Nagy beder verden om hjælp og sådan, ikke? Og så pakker vi sammen og tager ud på den anden side af Donau. Så vågnede jeg sådan, og det var også meget tidligt om morgenen, klokken 4 eller sådan. Det rumlede. Det var, nej, det har du vel ikke oplevet jordskælv. Det er sådan det der dybe, rungende lyd, og det hele ryster. Det var så hos et kampvogn, der kom. Og ikke en eller to eller tre. Det kom i hundredvis. Jeg fik at vide, at vi skulle køre ud på landet et eller andet sted. Jeg måtte ikke få at vide, hvorfor vi satte os ind i den bil om aftenen der. Det er buller og brag, simpelthen. Hele tiden. Tættere på, fjernere væk, men hele tiden. Det er røgsøjle og knald og brag og huse, der styrter sammen. Og så kan jeg huske, at vi kom til grænsen, og der måtte vi sætte den her bil og gå. Og så blev vi stoppet af nogle grænsevagter, som siger til os, at nu må vi lige stille os der, og nu vil de hente russerne. Og det er så der, det går op for mig, at det ikke bare var en lille hyggelig rejse, vi skulle på, men at det var lidt farligt. Jeg vidste godt, at det var tabt. Nu er Molotov-cocktails ikke nok, altså. Langt fra. Så den 12., 13., 14. eller sådan noget, der sagde jeg, nu kunne det være nok. Hvor skal vi? Vi skal til den her adresse. Så skal jeg lige have min læsebriller, desværre. Det er på Frederiksberg. Ja, præcis.